Ja, hej alle sammen. I dag vil jeg vise nogle effekter i CSS, og først så tager du klip ind, og så går du i Video Effects. Så kan du se, der er effekter her. Den effekt, jeg skal lave tutorial med, og vi skal se i dag, det er det, der hedder Wave. Så smider du den sådan set bare ind i klip. Så kan du se, der er en hernede ved Animate. Det hedder Animate. Så finder du sådan set bare der, hvor han bliver skudt. Jeg bruger så piltasterne, så han bliver skudt der. Og så tager du en der. Du laver 3 i alt, og så en bagved, og så en så langt det skal være. Men det plejer at være et halvt sekund eller sådan noget. Nå. Så gør du det. Så tager du den i midten. Så tager du den op her. Her og så her. Så kan du se den tredje. Den justerer på hernede. På at den går op her. Så tager den sådan der, men det ser dumt ud. Cirka den højde her, vil jeg mene. Så så kan du prøve at følge med her. Boom, så du det. Men lige nu i dag, der gør jeg den lidt langsomt, så I kan se effekten ordentligt. Sådan der. Så bare den lidt sekund. Kig nu. Ved du hvad, vi sætter den sådan bare til at vare resten af klippet. Sådan der. Se her. Ja, men det var sådan set tutorial for i dag. Jeg håber, I vil subscribe mig. Og ja, ha' det godt.